Er du klar? Jeg er så klar. Hallo, Conny, kom nu, en gang til. Det ville være mig en stor fornøjelse, om de blev hele dagen. Jeg forventer en stor sending bånd fra Mange Holland. Mange tak, Conny, super. Og hvis du den her gang vil gøre dig umage, ja, en gang til. Det ville være en stor fornøjelse, om de blev her hele dagen. Yes. Jeg forventer en sending bånd fra Holland snarest. Det er gode forretninger. Jamen, sådan, Conny. Det der, det er Louis Holberg, det er. Skide godt. Jeg får den 12-fri, håber jeg. Lidt hurtigere. Jeg får den 12-fri, håber jeg. Perfekt. Jeg siger det kun til dem. Det er ikke...